i gang i endnu et afsnit af Not So Berry Rose. Og af en eller anden grund, så har vi simpelthen familieforsørgelse herude, og vampyrer op ved hoveddøren, og Rogue, som sidder og ja, hygger. Hun havde faktisk lige lavet noget mad. Nu har jeg ingen idé om, hvor i alverden hun har gjort. Er det mad? Har hun sat det på sig, eller hvad? Hvorfor spiser du det ikke, i stedet for bare? Ja, der er mange ting, vi ikke ved i den her verden, og en af dem er, hvorfor spiser hun ikke sin mad? Noget andet er, vi skal have en mand, og det skal gå stærkt, det skal gå hurtigt. Noget i den retning. Jeg ved godt, du kan vælge en ny stræben, men det skal du ikke. Og du kan heller ikke rigtig redde din kommende mand fra ungdommens kilde af. Selvfølgelig kan vi jo egentlig det, hvis vi tænker os om. Vi har jo koplanten hen ved Laura, og der kunne vi jo altid dræbe en, hvis det var. Vi kunne tage koplanten. Næh, det går nok. Ellers skal vi have, ved du hvad, vi gør. Vi får Sol til, nej, vi får Rogue til at gøre det. Det er hende, der gerne vil det. Så lad os invitere en hen. Til Laura. Jeg kan ikke engang huske, hvad for en by de bor i. Nej, det var ikke der. Det var her. Super. Lad os rejse hen og så invitere. Hvem kan vi ikke lide? Vi kan ikke lide. Vi skal finde en, vi ikke kan lide. Okay, der var ikke så meget at vælge imellem. Vi kan ikke lide dig. Så dig bliver det. Faderen til vores datter. Men det er lige meget. Det tænker vi ikke mere over. Sådan det. Og så tænker jeg, for ligesom at vi kan få ham til at dø med den her koplante her, så kræver det lidt, han er i vores husholdning. Så jeg tænker, vi lige tilføjer ham til husholdningen, og så når vi er i gang. Fordi så er det lidt nemmere. Det onde grin. Fordi han kan umuligt nå at dø, inden vi har gjort det her, tænker jeg. Så hvis vi lige siger shift med dig, og så siger tilføj til familie. Ah, dejligt. Så skal vi egentlig bare vente på, at koplanten den bliver sulten. Så hvis vi lige siger, jeg sidder. Og kan vi overhovedet komme ind i huset? Det kan vi godt. Så vi kan jo catche op. Hvad laver du? Du må godt lege med koplanten. Du skal sgu ikke tage ud af den. Så hvis vi nu får hende til at svømme lidt baner. Holde sig lidt i form. Den første kage. Spis kage. Ja, i hvert fald ikke dig, der skal æde den der kage. Yay! Kagen er spist. Ew. Føj. Så kan du lige få lov til at mælke koplanten bagefter. Giv mig en glædesessens. Hun har fået fitness niveau 3. Super. Den afleverer vi lige til dig. Hvad skal du? Ind på WC. Det er så i orden. Så længe du ikke gør andet end at gå på WC. Hun svømmer bare sådan. La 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 la. Vi venter på koplanten. Hun kunne gå ind og spille lidt på hendes klaver. Det fik vi jo aldrig rigtigt. Det var hendes gamle værelse her. Det fik vi aldrig rigtigt med. Hvad med den her vingummi herinde i? Køb fisk. Gummifisk. Hej gummifisk. Lille fiske, liske, tiske, diske. Minderne af hendes gamle værelse. Hun sætter sig ved klaveret. Hun er ikke blevet en tand bedre siden sidst. Det er helt sikkert. Gør lige Laura. Hun ligger bare så over. Hun er bare sådan. Ja, gør hvad I vil med mit hjem. Det gør ingenting. Hvad er det, hun vil? Tænk på familiemedlem. Jamen, du er hjemme ved din familie. Hun er kaldlyd. Du er så godt. Det må jeg sige. Vi venter på koplanten.
Kogeplante. Klaver nummer 2. Rook kan nu snakke begejstret om klaversonater med andre semere. Det må jeg sige. Hun bliver hurtig. Hun er hurtig til at lære ting. Hvad kan vi ellers gøre? Hvad kan vi ellers finde på at lave i vores gamle hjem? Vi kan gå ovenpå og kigge. Hvad er det, vi har heroppe? Vi har lidt legetøj. Lidt møbler. Det var nu et godt hus, det her. Jeg har brugt lang tid på at indrette det med alle de her mærkelige ting. Ja, det var et godt hus. Kan vi grille? Jeg tror, vi skal grille lidt. Jeg har det på fornemmelsen, at vi griller lidt. Bare kartoffel. Det er altid lækkert. Hvor er han henne? Stadig på WC. Okay. Hvorfor tager du ikke bare et bad, i stedet for det der med at gå på WC konstant? Oh my god. Og så står hun op og siger, det er altså virkelig upassende, det I laver. Det er upassende. Hold venligst op. Okay. Så skal jeg nok da være med at gå i bad. Sorry. Det er så sært. Hvor godt. Kan du kalde alle til middag? Kald til måltid. Kom, jeg har lavet bakke kartofler alle sammen. Vi bruger lige moders koplante. Er det okay? På rede. Min kommende kærlighed. Så måske hun skulle snakke lidt med sin søster, simpelthen komplimentere hendes tøj og sige, you are looking good, og have en dyb samtale, give udtryk for beundring, jeg holder øje med dig, koplante. Så jeg spoler lige lidt her, og hvis det er sådan, at det tager for lang tid, så vender jeg tilbage, når det er sådan, at det er færdigt, fordi så er den her. Kagen. Og Nabisubi Sabisub skal æde kagen. Og dø. Og give os ungdommens elixir til at redde vores mand. Så han ikke dør. Der må være et offer for at få et liv. Kom og spis kagen. Er du på vej? Der er han. He's on the way. Eat the cake. Spis kagen. Come on. You can do it. Du ved, du gerne vil have kagen. Yes. Da Ruby Sabi bliver et af koplanten. Må han blive... Hvis han overlever angrebet. Gør han ikke. Men Melena er lige der. Ah. Du døde for den bedre sag. Nu skal vi bare ud og malke koplanten. Kan vi ikke malke koplanten? Jeg vil malke koplanten. Ej, der er faktisk noget på hans tablet. Jeg har aldrig helt lagt mærke til det. It's the creepy tablet. Oh my god, kom nu bare. Tag hans sjæl. Der er ingen grund til at være ked af det. Du kender ham engang. Thank you. Væk med dig. Sådan der. Giv mig den mælk der. Yes, livs essens. Og nu løber vi hjem. Nu gider vi ikke være her mere. Forvent dig over, vi har lige dræbt en i din baghave, og så går vi hjem. Sims, et brutalt spil. Jeg har et hår i min drink.
Og min drink i dag er sodavand. Light sodavand. Og Ulrik, vi er hjemme, og vi har en livselixer med. Hop, lige giver ham den lige. Hvor er jeg på vej hen? Det ved jeg ikke. Ulrik, min ven, du skal drikke denne livselixer. Du skal ikke spille computer, du skal drikke livselixeren, så du ikke dør. Oh yeah, and he's young again. Eller, han er i hvert fald stadig gammel, men han er ikke døende. Fantastisk, at vi redde dig for døden, hva? I sidste hug. Så synes jeg, han skal... Okay, ligger så ned og laver armbøjninger. Yes. Jeg synes, han skal gå ind og sige tak til hende. Gå ind og væk hende og ligesom sige tak og sige, du er mit livs kærlighed. Jeg elsker dig. Lak en fluffer. Først lige væk hende, ikke? Ja, yeah, Og så går hun bare. Hallo? Kom tilbage, vi vil godt snakke. Hallo? Rogue? Get back here. Hvor er du på vej hen? Hvor er de på vej hen? Oh my god, hvad skal I herinde? Hun så lidt. Træd ind på mit kontor, så kan vi snakke. God. Tetsu. Du er død, Tetsu. Lad mig være over. Så hvis vi nu siger, giv hende en kompliment. Vi skal have deres forhold op at køre igen. Lærer det lidt måske? Jeg ved ikke om det. Vi gør det vilde. Hun sådan lidt, mange tak, mange tak. Ja, red dig trods alt fra døden. Nej, det gad hun så ikke. Okay. Dyb samtale. Hun er flov. Mm-hmm. Kan man gøre noget for at... Det er selvfølgelig hende, der skal gøre det, er det ikke? Sol har fået 12. Hun er en dygtig pige. Meget dygtig pige. Ja, kys på hånden er måske ikke lige det, du skal gøre. Men giv en kompliment for hans udseende. Tak. Tænk, du kan elske mig. Jeg vidste. Stille et vås. Oh my god, det kører ikke for de to. Det så hun sådan lidt. Vi kan da købe noget. Altså, vi kunne købe noget flirte elixir. Dem kunne vi jo købe to af, ikke? Og så kunne vi give dem en hver. Må ikke det hjælper. Så hvis du drikker den her, og du drikker den her, så skulle vi begge to meget gerne blive flertende. For life. Ja, lad være med at brugte dig og drikke din flerte elixir, altså. Lad være med at brugte og drikke din flerte elixir. Just do it. Nu er han flirtende, meget flirtende. Tilbud rose, forfører. Could this be the one? Du skal ikke til at rydde op og være i jacuzzi lige nu. Du skal snakke med Ulrik. God. Ulrik, hvor er du på vej hen? Han er sådan, det her det hjælper på at forføre helt vildt. Kys på hånden. Nej. Sexet på tur. Nej, du skal ikke ud i jacuzzien. Gå tilbage. God. Rus partner. Fortæl fræk vittighed. Alt hvad der er flirtende, men alligevel ikke sådan. For flirtende, hvis man kan sige det. Jeg vil bare gerne have deres ting på bedre tanker. Hun kan også prøve at forføre lidt. Hvad laver hun til sidst der?
Kom sådan en kejlet kys med den det hele, eller hvad? Narfa? Javoy. Oh yeah. Waxa? Oh yeah. Dance. Vi er snart ude af det røde. Yes. Janga. Omfavn måske kunne hjælpe. Yes, and I bet. Hvorfor går de altid væk fra hinanden? Omfavn. Så kan det være. Det kan være. Det. Yay. Mon de elsker hinanden nok. Det ved vi ikke. Mit spil er gået i hak. Sådan der. Jeg skulle lige til at sige, du gør det ikke imod mig. Spil. Nu skal vi have deres ting til at komme op. Deres gnist er blevet tændt igen. Hvor er det smukt. Yay. Gilbador Aga. Måske de skulle tage på date. Til at spise. Jeg kan ikke huske, om jeg har placeret nogle restauranter i det her spil. Save fil. Nu kysser de. Og hun er stadig i badetøj. Jeg er ikke helt sikker på, at det er så godt. Måske de skulle ud i jacuzzien sammen. Siger jeg. Ulrik er dyster. Ja, det ved jeg godt. Han er. Ud i jacuzzien. Så kunne de jo sidde der og... Ja. Hvor er de henne? Nabo. Hallo? Hvad laver du, Ulrik? Kan du komme til... Kom tilbage? Kom tilbage, du. Ej, væk hende. Sådan et broke. Hallo? Lige ved at... Lidt romantisk er det da. Hun er nøgen, og han er i badetøj. Nu er hun også i badetøj. Okay. Lad os se, om vi kan få dem på date. Så meget vil jeg da godt lige se. Kan vi se... tilbage. Jo, nu er den væk. Inviter ud på en date. Yes. Do it. Parnaquap dufa? Yalin dem. Yay! Hey, Rogue? Vil du med mig på date? Ja, vi har en restaurant. Har vi andre restauranter? Skal jeg være ærlig? Jeg ved det ikke. Det var den samme by, jeg ligger inde i, så det var rigtig flot. I hvert fald ikke her. Måske i San Marzano? Så må vi jo tage den lokale, som man siger. Vi må gå på diner. Ikke det fineste sted at gå på date. Men vi går på diner. Altså alt, hvis jeg skulle på date. Hvis Tobias en dag sagde til mig. Vi to, vi skal på date. Så regner jeg altså ikke med, at han tager mig med på McDonald's på date. Så regner jeg lidt med, at det er... Et lidt finere standard end McDonald's og Burger King og sådan. Så vil jeg godt på en restaurant og få noget ordentligt at spise sådan. Men her, der tager vi simpelthen på en diner. Fordi vi kan. Hvor er den der, hvor vi skal bede om bord henne? Når den er her henne. Goodie. Bede om et bord, tak. Hun er bare træt. Oh my god, stakkels væsen. Du valgte jo lige skulle... Bare lige snyde med behov. Gør glad. Snyde med behov. Gør glad. Thank you. Har du bedt om et bord? Får vi vores bord nu, eller... Hvor er vores bord? Jalalala. Okay, i det mindste får vi lov til at sidde udenfor, skulle jeg til at sige. Okay, vi får lov til at sidde her. Super. Ind i hjørnet ved indgangen. Det er super. Flert med din date.
Det kan vi godt. Dishonest, maybe. Vi kan også godt socialisere. Su. Vi skal jo være lidt bedre venner, kan man ligesom også sige. Vi kan fri og så videre. Fobosabe? Del slæder. Flere det igen. Skå opmærkning. Bestil mad. Shrek Nagorg. Hvad skal de have at spise? Hun kunne få en boblende frugtdrik. Og han kunne få en kaffe. Jeg mener, han er en ældre mand. Han kan godt lide kaffe. Stig. Skulle vi have stig? Det er nok det pæneste, har jeg. Så tror jeg, det bliver det, vi tager. Åh, yay. Flier det igen. Ha' en dyb samtale med din date. Dyb samtale. Dyb samtale. Hun er sådan lidt, jeg skal nok bestille. Jeg er politiker, jeg ved bedst. Men hun er stadigvæk en ung dame. Squarble tarbahe farbina. Piguna. Orbitok. Oh, Pampini. Etsna. Jessene klonkas rabana. Floopy. Filmar. De snakker så godt sammen. Socialisere ved at snakke om maden, det kan vi så ikke rigtigt, når vi ikke har nogen mad. Gider du gå væk fra vores bord, dame? Jeg ved godt, hun er politiker, og hun er vældig klog og vældig populær. Men nej, gå væk. Vi har gennemført det. Dame, gider du gå væk fra vores bord? Helt ærligt. Hvorfor hun også flertende? Det giver ingen mening. Måske vi bare skulle lave en sexet omgang på postur. Parbea. Yes. Hvad laver alle de folk ved vores bord? Gider I godt at gå væk? Oh my god. Yay, der kommer vores mad. Kan vi snakke om maden, nu når vi har den her? Spørg om at kigge på stjerner. Nej. Romantisk. Nu sidder de bare og drikker sådan. Det er det totalt ægget. At der står så mange andre ved vores bord. Beklæd over tilberedelsen af maden. Det var da én ting. Hey, niveau 2 i karisma. Hold da op. Han er ikke den skarpeste i skuffen, men han er også en klon, så... Måske har hun altid elsket ham et eller andet sted. Det har hun. Igen beklædt over tilberedelsen af måltidet. Jeg har været på bedre restauranter, og den her restaurant er virkelig dårlig. Og så kan han gå hen og brugge sig over maden og sige ja. Yeah. Og det er endda fabelagtig kvalitet, så jeg ved ikke, hvorfor de brokker sig. Et eller andet skal man jo brokke sig over på et eller andet tidspunkt i sit liv. Me ploy your bands. Arises all nab ligenzo. Er der andet, vi kan brugt over maden? Nå, det har vi. Vi har simpelthen gennemført vores date. Altså, det er virkelig dårlig mad, det her. Jeg ved ikke sikker på, at jeg kan spise det færdigt. De skulle tage lidt interesse. Lock and flover?
Yeah, flooded. Bunja! Baker Fleam! Giv din date en lidt lidenskabeligt kys. Kan vi det? Giv lidenskabeligt. Kys hende på hånden. Vi kan ikke rigtig give lidenskabeligt kys. Hvad du gider ikke have mere din mad, tror jeg. De er sådan på lige fod nu med hinanden. Åh. Åh, det er lidt sødt. Hun er sådan rar. Kuma Kimba. Åh, giv mig den rose. Oh my god. Det er så vildt ud. Nu kysser de. Hvorfor kan vi egentlig ikke spørge om at blive kærester, tænker jeg. Det jeg godt vil vide er, hvorfor er det, vi ikke kan blive bekendt uendelig kærlighed, kan vi da. Så det gør vi. Bekendt din uendelige kærlighed til hende. Lamborghini. Burrito. Tobilan. Oh, nej. Yay. Brop your bosa. Quimble Reginu. Insula Kalain. Kevi. Umfra Nebihana. Karzini. Spørg om kig på stjerner. Spørg om ikke bare skal... Nej, spørg til kærlighedsliv. Jeg har ingen idé om, hvad man gør. Spørg om at blive kærester. Yay! Yes! Soup to dibs. Vil du være kærester med mig? Yay! Vi klarede den. De er sammen igen. de er lige blevet kærester. Hvor er det fint. Oh my god, har vi et spøgelse her? Justin! Han er død. Justin er død. Så yay! Fri til. Ikke endnu. Men der var det lidenskabelige kys i hvert fald. Og uanset hvad, har vi fået en rigtig god date. Og haft en rigtig god date. Nå, han er det samme som hende. Okay, jeg skulle lige til at sige. Vi har da gennemført den. Og med det, så tror jeg også, at jeg vil slutte det her afsnit. Indtil da, så håber jeg, at I har en rigtig god morgen, middag eller aften. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej!